Jamen, vi var egentlig det her liv, hvor vi gerne ville være. Ikke? Altså, vi har voksne børn og børnebørn og også tid til os selv. Og var begyndt at blive, jeg kan sige, egoistiske, men vi havde mulighed for at gøre nogle ting. Men Lars Høgh er her ikke mere. Efter 3,5 års sygdomsforløb med kræft i bugspytkirtlen døde den kendte fynske sportsmand og familiefar 8. december 2021. Og Tine Høgh mistede sit livs store kærlighed. Hvordan mødte I egentlig hinanden? Det gjorde vi faktisk i Kerteminde, her i, hvor vi har sommerhus på stranden Pinse. Nu her til Pinse er det 40 år siden, for at lige lidt gåsehud, at vi mødte hinanden. Mm. Og så har vi været sammen lige siden. Altså, det var det menneske, der kendte mig allerbedst. Jeg har mistet. Ja. Lars var din allernærmeste livspartner. Mm. Lars var også mange andre menneskers kære ven. Ja. Hvordan var det at dele ham med så mange? Det var svært som ung, husker jeg det. Men så lærer man jo, hvordan betingelserne er, når man er gift med et offentligt menneske. Ikke? Og han var jo ikke kun, når han var på. Han var sådan som person. Og det skulle jeg også lige finde ud af, at det var ikke et spil, det var ikke en figur. Han var sådan som person. Ja. Da Lars blev syg, der var han meget syg i meget lang tid, og ja. Du var ved hans side hele tiden, dag og nat. Mm. Var du på nogen måde forberedt på, hvilken stor opgave det var? Nej. Jeg var ikke forberedt på, at det ville være sådan et langt tidsforløb. Det varede i 3,5 år, og det har været hårdt. Og han var meget syg, især til sidst, ikke? Så det var jeg slet ikke forberedt på. Ikke at jeg ikke vil gøre det igen, men der har været nogle hårde år, fordi det er jo et menneske, det menneske, man elsker allermest. Man ser på at blive dårligere og dårligere, uden faktisk at kan hjælpe det menneske. Det har været vanvittigt hårdt. Og jeg har grædt og grædt. Hvordan tror du, at du fandt styrken til alligevel at være der for ham, mens du også selv var så ulykkelig? Jeg har en vis grad af stædighed, og hvor jeg tænkte, jeg skal være der, og jeg skal ikke fuldføre en opgave, for det var ikke en opgave. For mig var det helt naturligt, at han skulle være hjemme, og der skulle han fra. Så det var ikke til diskussion, og jeg kan da også, når jeg ser tilbage nu, tænke, jamen, hvor kom den energi, hvor kom de kræfter fra? Altså sidst i forløbet var jeg også færdig. Jeg var færdig, men så var det ligesom, da han blev rigtig syg til allersidst, så fandt jeg en styrke og tænkte, nu skal han have alt, hvad der hovedet er tilbage af mig. Og det fik han. Med hjælp af mine børn og svigerbørn. Hvem kunne støtte dig i den lange sygdomsperiode der, hvor du skulle støtte Lars? Jeg har gået på kræftrådgivning, og jeg har gået et langt forløb. Det har været en kæmpe hjælp, og jeg har haft nok den bedste, for mig i hvert fald, dame, Lisa Mortensen, som har været en kæmpe, kæmpe støtte for mig. Jeg var ikke kommet igennem det forløb uden hende. I tiden op til, at Lars dør, hvad havde du brug for dine omgivelser der? Jeg havde brug for, at man gjorde noget uden at spørge, hvad man skulle gøre. Gjorde noget af sig selv. Ikke? Fordi jeg kunne ikke definere, hvad jeg havde brug for. For jeg var en krise. Så det var svært for mig. Og jeg var i søvnunderskud og et kram. Og sådan der fysiske kontakt. Eller nogen, der siger, jeg passer på dig, eller jeg er der for dig. Ikke? Altså det havde jeg brug for. For i bund og i grund kan folk ikke hjælpe med det her. Altså, det er noget, jeg skal fikse selv. Selvfølgelig kan man give omsorg, man kan være praktisk og sådan noget, men rent følelsesmæssigt og det, man gennemgår i sådan en livssituation, er noget, jeg kun selv kan komme igennem, også efterfølgende. Ikke? Der er et begreb, man kalder ventesorg, ja. Mens man venter på, at et meget sygt menneske skal dø. Giver det udtryk mening for dig? Ja, rigtig meget, ja. Altså, det har jeg været i 3,5 år, ikke? Altså, jeg har jo i princippet næsten fra start har jeg været bange for hver dag, at Lars skulle dø. Og især om natten. Ikke? Og tænkte, er det i dag, det sker? Er det i dag, det sker? Og være sådan et forløb i 3,5 år, det er rigtig, rigtig hårdt. Ikke? Og det har vores børn også. Fordi så fik vi gode resultater, så fik vi dårlige resultater. Og altså, i starten fik vi at vide, at Lars havde 1,5 år at leve i. Men han var jo rigtig sej og tog godt imod kemo. Så han kæmpede virkelig en kamp. Så det var 8 gange kemo og en meget stor operation. Men jeg har ikke måske haft samme overbevisning, som Lars havde, om at
han kom igennem det her. Så jeg har været bange og spekuleret på, hvad der skulle blive mig, om jeg kunne være her uden Lars. Og har været mange tanker og mange bekymringer, og dem har jeg gået med i mange år. Ikke? Og sådan en sorg, altså den der ventesorg. Ikke? Og det snakker man også rigtig meget om, at der skal noget mere fokus på det. Også omkring de pårørende, fordi det er vanvittigt hårdt. Ikke? Og jeg kan kun sige det, i den sorggruppe, jeg går i, der snakker vi alle sammen om, de har været igennem sådan cirka samme forløb, som jeg har været. Kunne man have skåret det lidt ned? Altså, når de er så syge, som vores ægtefæller er, så skal man måske også ture ind imellem og sige, nu er der ikke mere behandling, vi kan ikke hjælpe dig, vi kan ikke gøre mere. Men nyde tiden i stedet for behandle og behandle, for det er hårdt. Efter det her meget lange, meget, meget udmattende sygdomsforløb, så dør Lars endelig til sidst. Ja. Og du er der heldigvis. Ja, og sidder ved hans side og er sammen med ham i det øjeblik, det sker. Ja. Og det er jeg faktisk glad og taknemmelig for, at jeg var til stede, og jeg sad med ham i hånden og kyssede ham. Ja, det var det sidste kys. Han fik sagt farvel til de mennesker, der betød allermest for ham. Altså han fik lukket de ting, han kunne lukke. Så flot, synes jeg. Og fik fortalt mig, hvor meget det havde betydet for ham, hvor meget han elskede mig. Og så siger han, der var Josefine også, Tine, tror du, vi mødes igen? Så sagde jeg, det er helt sikker på, at vi gør. Så der er de her døgn omkring, at Lars dør. Hvordan har du det i ugerne og månederne efter? Svært, svært, svært. Jeg kunne ikke sove i vores soveværelse. Jeg sov nede i stuen i lang, lang tid. Min lillebror er praktiserende læge, og han skubbede til mig og sagde, søster, nu går det ikke længere. Nu kan du ikke ligge og sove nede i stuen længere. Så det har sådan været hule. Vi gerne forsvinde under en dyne, forsvinde og bare græde. Altså, jeg kunne ingenting. Men alligevel var der også en masse praktiske ting, man blev tvunget til at forholde sig til, hvilket er jo helt grotesk. At de lukker alt. Altså, Lars var jo egentlig i forhold til samfundet, i forhold til staten, var han jo et nummer, et CPR-nummer. Og den dag du dør, så bliver det lukket, det vil sige forsikring og telefon, alt bliver lukket ned, ikke? Indtil der ligger en skifteretsattest. Og det kan man ikke forholde sig til, når du er i sådan en sorg, og det følelser, så skal du være praktisk ved siden af, hvor du skal ordne en masse praktiske ting. Det er meget mærkeligt. Det er meget mærkeligt at være i sådan en rolle, synes jeg, at man skal forholde sig til sådan nogle ting. Forsikringer. Når din mand lige er død. Altså, det har været vildt svært, synes jeg. Da du i månederne efter havde det allersværest, hvordan havde du det da? Jeg var vred. Jeg var ked af det. Og jeg havde i princippet ikke lyst til at... Det lyder hårdt. Lyst til at være her. Men jeg tænkte sådan meget over, havde vi gjort den opgave, vi skulle gøre her i livet, og fået de børn og børnebørn og... Jeg havde jo lyst til at gå med Lars, men kunne også godt se, at det jo ikke sådan, det skulle være. Altså min fornuft ved jo godt, at det ikke sådan, det skal være. Men om jeg havde lyst til livet, nej, det havde jeg ikke. Hvordan var dine dage sådan helt konkret? Lå du i sengen? Ja, det gjorde jeg det første stykke tid. Ja, jeg lå i sengen. Og jeg havde ikke lyst til at møde nogle mennesker. Jeg havde ikke lyst til at snakke med folk. Folk har været meget, meget søde og omsorgsfulde, men jeg blev så ked af det hver gang. Og jeg kunne ikke holde til at græde mere. Også i og med, at Lars var en offentlig person, og folk har været med i hele det her sygdomsforløb, hvilket jeg tager nemlig for, fordi folk har været utrolig søde. Men lige i den situation var det også hårdt, fordi jeg kunne ikke honorere. Jeg kunne ikke svare på det, folk gerne ville vide, fordi jeg var så ked af det. Og jeg var også vred. Jeg har også været meget, meget vred. Hvem eller hvad var vreden rettet mod? Der var mange ting. Det kunne være andre par, der skulle rejse sammen. Og det... Var du vred på Lars også? Ja, ham har jeg været rigtig vred på. Og der har jeg brugt gravstedet rigtig meget til at skælde ud og sagt, at det kan du sgu ikke være bekendt, det her. Ja, det har jeg været. Selvom jeg vidste godt, at var der nogen, der ikke kunne gøre for det her, så var det ham. Men ja. Du mente, I havde en aftale? Ja, det mener jeg. Og jeg mener også, vi havde skabt noget, hvor han godt måtte have været der lidt længere og støttet mig, fordi det er svært, når man har været sammen så mange år og vokser sammen og blev skilt. Både fysisk, men også mentalt lavet, ikke? Og synes, det er en stor opgave, jeg har nu i livet. Jeg er mormor, jeg er farmor,
jeg er mor, og jeg er datter. Jeg har så mange roller, og dem har vi været fælles om at løfte. Men nu er der kun min rolle, og det er nok svært. Var der noget, din nærmeste kunne gøre for dig i de der allersorteste måneder efter Lars døde? Jeg har en god veninde, hun ringede hver dag. Ja. Og nogle gange tog jeg den ikke, og de vidste også, hvis jeg ikke tog den, så var det, fordi jeg ikke ville snakke. Men bare det, jeg vidste, hun ringede. Det var ikke kun hende, det var der andre, der gjorde. Det var vigtigt. Det der med at vide, at jeg kunne tage den eller lade være, men de ville være der for mig. Men sådan, nej. Fordi den, jeg gerne ville have, der skulle tage op og passe mig og trøste mig, det var Lars, og det kunne han ikke være. Så der var sådan mange tanker. Jeg skulle have på plads, og så var jeg meget, meget ked af det. Altså, jeg skulle have grædt ud, og jeg var træt, og jeg skulle trække vejret rigtigt igen. Har du accepteret, at sorgen for altid skal være en del af dig? Ja. Altså, den skal ikke fylde mere, end den skal med tiden. Den har fyldt rigtig, rigtig meget, og han vil altid være mit hjerte, og den fylder stadigvæk. Der er gode dage, og der er dårlige dage. Men den skal ikke, tror jeg ikke, Lars. Det er ikke noget, jeg tror, det er noget, jeg ved. Det ønskede han ikke. Han ønskede, at jeg skulle få så meget ud af livet som muligt. Ikke? Altså, han sagde jo også, at der er et antal på alt. Nogle gange tænkte jeg, ja, det er fint. Der er mange forår endnu, der er mange sommer, men det er jo rigtigt, hvad han siger. Det er blevet mere bevidst om. Og hvis jeg sådan skal nyde livet, så skal sorgen ikke fylde mere, end jeg også kan mærke livet. Og jeg giver et meget godt eksempel. Nu er jeg i mit sommerhus. Og jeg bor lige ud til vandet, hvor der er den smukkeste solopgang. Og jeg synes, der er så flot hernede. Og jeg tænker, det har der jo altid været. Jeg har bare ikke set det de sidste 4-5 år, fordi fokus har været et andet sted. Fokus har været på sygdom, overlevelse, på mange andre ting. Så tænker jeg, nu mærker jeg. Jeg ser en solopgang. Jeg mærker så mange ting, som jeg ikke har mærket i mange år. Og det skal sorgen ikke helt ødelægge. Så jeg håber, jeg er på vej et eller andet sted hen i livet. Men hvor, det ved jeg ikke. Jeg forsøger at nyde livet med den sorg, jeg har med. Og det hul, jeg har i maven, det hul er ikke fyldt op endnu, men det håber jeg, det bliver. Og det er jo dejligt. Jeg havde jo ikke troet for et år siden, at jeg ville sidde her og på en eller anden måde kan mærke livet igen. Min børnebørn. Min børn, som jeg elsker over alt på jorden. Ikke? Jeg har, for at lige gås ud, fantastiske børn. Svigerbørn og børnebørn og venner. Jeg er enormt privilegeret.